Aktionen starter kl. 11.40. Det er godt, du har taget noget salat til. Der er masser af salat. Har vi med? Der er lidt hurtigt. Jeg skal ikke have noget. Ja, jeg tænker det. Jeg kan godt vente til, at kommer op i sommerhus. Jeg skal lige springe også lige over. Du må ikke drikke uden mod. Det går fantastisk. Hvad skal de have? Sådan en friskhedsbarometer, Poulsen. Hvad siger det? Det går jo fantastisk. Det er godt. Selvtilliden er i top. Humøret er i top. Og jeg skulle lige til at sige selskabet også. Ja, men det må du så tage en anden gang. Ja, inden her ligger der en, der virkelig er ramt af en mandevirus. Hvad sker der? Hvad siger helbredstilstanden i dag, Michael? Nå, den er ikke så stabil, som den har været. Ikke så stabil? Okay. Jamen, vi ruller for, vi køber fisker. Ja, gør I det. God bedring. Så kan jeg få noget ro. God bedring. Du er med ude at fiske i dag. Vil jeg da. Nå, det er godt. Jeg er altid med ude at fiske. Jamen, det ville du da ikke i går, Michael. Jeg var da også med træls vejr. Okay. Jeg var da også altid med ude at fiske. Vi er ved lufthavnen. Jeg har selv lige haft en kontakt for en halv times tid siden, og Michael Knudsen har også lige haft en par kontakter, hvor han har mistet et par fisk. Jeg har sms'et til de andre gutter, der går over på Bagne. Det er den, vi kigger. Der er rigtig pæn gang i vandet, og det blæser også pænt fra syd i dag. Der har også været pæn gang i fisk. Vi har alle tre, Bo, Jakob og jeg, har smidt på land. Jakob, der står her, har taget en rigtig, rigtig flot fisk på cirka 2,5 kilo. Bo, der sidder her, den tog også en flot fisk. Næsten lige da vi var kommet ned, der besluttede han sig allerede for at lægge ud med en flot fisk. Den er nok en 3 kilo. Og jeg fik også en, desværre, en lille fisk, som skulle ud igen, lige da vi var kommet. Flotbo, hvor lang er han? 66. 66. Det er nok sådan en 3,2 eller sådan noget. 3. Ja. Det er godt. Det er godt nok. Hvad så, Jacob? Hvad har du hængende? Så har du fanget noget? Nej. Mm. Det var det. Jo, jeg har fanget noget. Jeg røg ud igen. Var det meningen? Ja. Nå. Jeg havde en undermåler på land, og så har jeg haft to kontakter ud over det. Det ser altså lort. Det blæser meget på sydkysten. Så vi kørte til Tejlkåret. Det blæser også meget her, men det er lidt mere fra siden af her. Det er lidt mere til at håndtere. Vi har nok fisket en times tid, tror jeg. Nu har vi Jakob. Det her. Lige se. Han har lige stået og knaldet sådan en der. 63 cm. Knalden er blank. Bos anden store fisk i dag. Yes. Det er flot, Bo. Det er ikke så godt. Det er overhovedet ikke på nul. Det er tirsdag morgen. Vi er taget ned til lufthavnen. Og lige nu står Jakob med fisk på, kan jeg se.
Vi følger lige med i, hvad der sker. Regnfuld og lidt blæsende her til morgen, men de har lovet endnu mere blæst de næste dage, så det er om at benytte chancen, mens vi kan fiske ved lufthavnen eller her på sydkysten i det hele taget. Vi var jo heldige i går også at få et par gode fisk nede i Bagnøje, så nu må vi se, hvad der er Jakob og gang i her. Om det også er en god fisk. Det må se ud til det tid, man skal ind med den. Hvad så, Jakob? Hvad var det for noget? Ja, det var sådan en lille fisk hernede fra Lufthavn. Kan vi lige have den lidt tættere på? Ej, den er knap så stor som dem fra i går. 55 måske. Ja. Fantastisk. Tillykke! Vi er krogen i ly på østkysten, nærmere betegnet ved hønseriet. Ellers så kunne vi da godt tænke os lidt mere gang i vandet og lidt mindre regn. Sikkert noget der. Det bliver en fredag morgen. Endelig har vinden lagt sig efter to meget, meget blæsende dage. Du kan se, der er masser af gamle dønninger, som de kalder det, herovre i vandet her ved Bagnøje stadigvæk. Det skulle give rigtig gode muligheder for at fange nogle gode fisk. Jeg tror, vi har fisket en times tid nu. Klokken er stadigvæk tidlig morgen. Vi var her allerede, inden det blev lyst. Jeg har ikke mærket noget, jeg ved ikke. Med Jakob og Bo, de er gået til hver sin side. Men det vil vise sig. Men det er i hvert fald sidste chance for at få fisk med hjem på mit vedkommende det her. Det er fredag, sidste fiskedag på Bornholmerturen her 2015. Så jeg skal simpelthen have gas.